They were just getting ready to swing, knocked me out with a baseball bat. Har du lyst til at skrive om kultur i Roskilde, så kom på infomødet den 5. oktober på Gimle fra 16 til 18. Ungeredaktionen er et sted på nettet, hvor du kan læse og skrive om oplevelser og kultur i Roskilde Kommune. Hvis du bliver en del af Ungeredaktionen, så kan du få lov at skrive kulturjournalistik på CV. Du bliver VIP i kulturinstitutioner, det vil sige, at du kan få gratis koncerter på Gimle, og du får sygt mange venner og et større netværk. Hvorfor vil du gerne være en del af Ungeredaktionen? Fordi at så kan jeg få skrevet kulturjournalistik på min CV, og det er bare vildt nice. Jeg kan få lov til at lægge alle mine billeder derind. Ja, for kan man kun skrive? Nej, man kan lægge billeder ind, du kan lægge videoer ind, du kan lægge alt ind, hvad du har lyst til. Så må noget med kultur i Roskilde. Altså, jeg er ret god til at tegne. Må jeg godt lægge en tegneserie ind, hvis jeg bliver en del af Ungeredaktionen? Det kan du sagtens gøre. Alle er velkommen til at lægge ting ind. Hvis I er en del af Ungeredaktionen. Hvis I er en del af Ungeredaktionen, ja.